Jamen, den begynder jo. Vi skal snart have gang i gunnen igen. Jeg tror, der er i det. Og det er godt, at du prøver at tage det fra siden af, så man ser den op igennem der. Emil, prøv at gøre det fra siden, kan du da sagtens se det. Nå ja. Okay. Den holder sig selv lige indtil videre. Den stiger. Giv den snor. Okay, snor. Så meget snor, så du ikke gør den skæv. Fuck, den stiger højt. Giv den snor for hunden. Ja, det er svært. Den masser af snor. Ellers gå efter den. Stille og roligt fast, det er lige så har han for meget. Ej, shit, den trækker meget. Ej, du skal gøre det hurtigt, for at stoppe. Jeg rolig nu, men det er fordi, den flyver væk. Det er fordi, den flyver væk. Lort, Det er lige meget. Du bare lader den flyve. Nej, lige pludselig kan den flyve ind over taget, så kan vi ikke bare lige få den ned igen. Jo, vi kan bare trække hvor højt. Nej, ikke bare. Nej, det kan vi nemlig. Så trækker det hen og Ja, vi trækker den bare inden den falder på taget. Jeg synes, det er Hold meget. kæft, jeg tror næsten, vi kan... Vi kan ikke løfte den her, men jeg er virkelig tryg på det. Kan vi se, hvor højt den kommer op? Jeg løfter den her. Jo, men den skal trække lidt stille, for at det ligesom bliver sådan slap. Fuck, det er nice. Hvordan vil I synes? Ja, kom. Nej, det er lort. Jeg kunne lige se det engang, den var lige ned igennem, og det gik bare med det samme. Det får tænkt igen. Kan man ikke trampe på den? Lige tænkt igen med det store brændstof. Okay, det er jo ikke man, der er hul i. Klar, stoffer sammen. Christian. Nej, det er ikke. For helvede, Christian. Fuck, det havde været fedt, hvis du skulle bare lige have fløjet den ind i den dør, der var lige ind og sige hej. Hold kæft, det er lort. Skal vi ikke prøve igen? Kan vi ikke lappe det? Jo, vi lapper det. Så kan vi kameraet.